Nu er du klar til ni hurtigt. Ja, i hvert fald. Mads Hermansen eller Frederik Grønnow? Ja, så må jeg sige Mads Hermansen. Barcelona eller Real Madrid? Real Madrid. John Faxe eller Kim Vilfort? Kim Vilfort. Reddet straffe eller reddet en friløber? Friløber. Harry Potter eller Ringenes Herre? Ringenes Herre. FIFA eller Football Manager? Ja, det må jo FIFA. Pizza med ananas eller pizza uden ananas? Uden. Godt. Suspekt eller LOC? LOC. Taylor Swift eller Nicki Minaj? Taylor Swift. Tak for det.